Hey jo alle sammen, velkommen tilbage til endnu en video med bonuserne. Det her det er filmet live på min Twitch, twitch.tv/Legård. Hop derind og follow, hvis I har lyst til at se med næste gang jeg er live. Enjoy. Er det nu måske? Nej, du vil bare selv højere der. Ja, der er en bonuskit. Så god bør. Ja, det... Frenetic. Nej, det er uheldigt. Det er træls. Ja, det er jo det. Skal bogen lige ramme de der? Hvor mange? Madness. Abyss. Ibis? Nej, det er bare den trælse vej, den går. Ringene rammer. Bunden rammer. Rammer ikke engang mere. Void. Så man lige kan ramme på flere bør. Nej. Jo. For føler også, den er kinda wild at ramme på. Så. Satan. Nej. Ja, vi vil gerne have 6-taller nu jo. Tak. Øj. Satan da. Hvad er det 19 bolde, ikke? Lidt bedre. Jeg hjælper dig lidt på det. Øj. Øj, sat med jer, kæft. Det er lidt hurtigt igennem den. Jeg kan mærke, at jeg tilter på den. Det er okay. Det er lige dårlige minder. Øj, det er en super. Øj, det er en super for satan, kæft. Hop nedad, hop nedad, hop nedad. Man. Øj. Øj. Hvad sagde den? Det burde du ellers have der, fordi altså, det er det klogeste, du hører hele dagen, det her. Øj. Hvem siger de? Hvad sagde den? 5 kroner. Ja, var det ikke også fordi, der var det der på? Det var. Så skal vi bare ramme den, tror jeg. Reload. Det var nok lidt for tidligt, vi fik reloaden. Nej, for jeg er sådan noget død, tror jeg. Ud til venstre. Øj. Øj, det er smukt. Så rammer den der X2 der. Så den ikke ganger med 2, tror jeg. Jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg havde en idé om, hvad der gik. Jeg tror, det er ligesom noget Money Train. Sådan der. Så, og så multiplayer, det er gang indsats. Var det 81, ikke? 81. Kan den bare gå vanvittigt. En start. Void. Jeg styrer på toppen. Som man siger. Insanity. Abyss. Hvor mangler den lige? 3 i toppen. Ikke fordi børnene hjælper sådan meget lige nu. Det er bare totalt forkert sted, den smider dem. Fuld bord clear. Nej. Den er ikke til meget hjælp. Pisse uheldigt. Det er super heldigt.
var ikke møg. Første gang i mit liv, vi spænder ind i en bingo-bonus her. Ej, vi ramte den. Oh my god. Oh my god. Har vi bouncers? Nej, bare bouncers. Nej. Desværre. Det er rigtig fucking dårligt. Hold da op. Bare hurtig upgrade, og så håber vi på det bedste. Min start. Og fortsæt med. 3 spins. Okay, 2 spins. Så bare 7'er. 2 her. Det er umuligt, det kan jeg ikke lade sig gøre på 2 her. 1 her. Nej, okay. En mere. Wow. Ja, 4 kroners bonus, det er drømmen. Jeg skal lige sætte op. Wow. Skal den bare give godt. Det er allerede bedre end min sidste Super Bowl. Bare ramme fuld. Okay. Ja, det Høj kan multi du- her. kan du gøre. 7. Ja, 7. Okay. Let's go. Nu kører vi kraftedet med. Det siger, kan man skal ikke sove på den. Skal fandme ikke sove på den. Bare ramme nogle flere fugle. Eller et retrick. Og lige en gang mere. Det er godt. Øj, det kan være Høj sindssygt X. det her. Ja, 50. ja, Oj, Maiden, oj, Maiden, kæft. det er vildt. Kom nu! Ej, hold du kæft. Kom, Ken! Hold Kom nu nu! kæft, det er vildt, mand. Oh my fucking god! Holy fuck! God damn! Hold da Jeg kæft, callede mand. den jo. Holy fuck! Oh my fucking god. Hold da kæft. Bare kom. Kæft. Damn. Den i bunden skal bare arbejde sig opad. Bare. Gå Den wild. vej. Bliver den ved med at hoppe den vej? Gør noget nice i det mindste. Jeg arbejder fuldstændig imod os. Ja, mit hjerte, det banker bare det af. Holy shit. Fuck, det er en vanvittig hånd alligevel. Wow. Med den ene, vi har. Tilbage til det, vi kender os. Holder standarden på de 4-5 kroner per bonus. Så skal den bare ramme bare en lille smule, det vil være nice. Det er rigtigt. Den skal have 3 free spins for at ramme en free trick på den der maskine. Au.
Satan, mand.